Vil du lægge fra land? Det vil jeg da rigtig gerne. Velkommen til TV-køkkenet. I dag med ekstremt fin gæst, Andreas Mogensen. Ja, tak. Velkommen til. Godt at se dig, Andreas. Hjemme i Danmark. Ja, lige måde, tak. Ja. På et kort visit? Det er ja, bare en uges tid. Altså en form for sommerferie? Nej, jeg er her for at lave lidt forskellige PR, undervisningsmateriale, deltage i podcast osv. Fortæl lidt om min mission. Og så her med nogle dage, så skal jeg jo afsløre navnet og mission patch. Altså logoet? Logoet er, som jeg skal have på rumdragen. Ej, hvor fedt. Kan vi komme? Du skal ikke afsløre det, det ved jeg godt. Det går du ikke her. Men er der en ørn involveret? En ørn? Ja. Ikke helt en ørn, nej. Men hvis man knipper øjnene sammen, kunne det være en ørn, så? Kunne godt være en ørn. Måske. Købt. Hvad, når man nu er astronaut sådan af jobtitel, hvor holder man så ferie henne? Altså, fordi jeg tænker, du har ligesom været det længste væk, man kan komme. Jeg holder ferie i Danmark. Okay. Simpelthen fordi vi bor i udlandet, og her er vores familie, ikke? Så det er en chance for vores børn at komme hjem og møde bedsteforældre og tanter og onkler osv. Så det er ikke så eksotisk, men altså, når vejret er dejligt i Danmark, så er det jo livet skønt. Du har ramt hedebølgen. Ja. Altså, vi er helt dårlige. Fordi jeg havde fødselsdag i forgårs, nemlig. Nå? Så selv tak for det gode vejr. Når det holder så længe, fordi du har været så sød. Fordi det har været så godt et år for mig. Jeg har været så god. Det var godt. Men det skal ikke handle om mig. Nej, ikke det. Det er jo en kæmpe audiens for os, Andreas. Det ved du godt. Du er ikke så, jeg ved, du er mere i Houston, end du er i Danmark, men du er folkeeje. På et plan, jeg ikke tror, mange nulevende eller døde danskere kan nikke genkendende til. Du er vores allesammens astronaut. Den første, eneste dansker, der har været deroppe. Og nu står du her bag det sted, man har gået op i rummet altid. Ja. Hvornår har du sidst været i eller omkring Planetarium? Og det er ikke så lang tid siden. Jeg var her for et par måneder siden og holdt foredrag. Det er jo et rigtig godt sted at tale om rummet og rumfart og folk mission. Lytter. Ja, nemlig. Ja. Var du her også som barn? Ja, det var jeg også. Ja. Det var jeg også, ja. Altså gik du sådan rundt og tænkte, en dag så er det så mig, der bliver skudt ud, eller var det så altså fuldstændig uden for fattigevne? Jeg havde altid en drøm om at blive astronaut. Det var min drøm lige siden jeg gik i 4. eller 5. klasse. Ja. Så det har det været. Men altså, hvor realistisk det var, ikke, det ved jeg ikke, hvor jeg tænkte. Det var bare sådan en drøm, jeg havde. Det. Og jeg, altså, som alle andre nærmest, havde jeg jo også drømt om at være astronaut, og så var det, jeg ligesom begyndte lidt at sådan sætte mig ind, okay, hvad skal man egentlig? Hvor realistisk er det, at det sker? Og så gik der meget altså just cost benefit i det. Det kommer ikke til at ske, tror jeg. Nej, og det blev ikke mig i hvert fald. Karaktererne var slet ikke til det. Nej, overhovedet ikke. Og så blev det journalist. Det var meget mere jordnært. Jamen, jeg blev heldigvis fascineret også af naturvidenskab og teknik, og så valgte jeg så at blive rumfartsingeniør, fordi jeg vidste også godt, at chancen for at blive astronaut var jo minimal, så jeg måtte have en lidt mere realistisk plan, og så tænkte jeg, så kan jeg blive rumfartsingeniør, og så kan jeg bygge satellitter og rumskib, hvis jeg ikke selv kan komme derud. Ja, okay, så det smager lidt. Det er ligesom, når fodboldspillere tager en bankuddannelse. Jeg fik 0-3 naturfag, og af den grund var jeg ude i kapløbet om at blive den første dansker i rummet. Vi har jo, som alle andre ruminteresserede amatører, jo altid tænkt og meget over, hvad pokker spiser I deroppe på ISS og lignende, så tænkte også nu, hvor du var hjemme i Danmark, solen skinner, der skal være noget grill, Emil han har legnet op, og jeg vil sige, vi har prøvet at bide i nogle af de der frysetørrede peanut bar, eller hvad det var. Ja. Er det noget, man faktisk spiser derop, eller er det mest Planetarium, man sælger det? Altså, udfordringen er jo, at vi har ikke noget køkken derop. Vi kan ikke lave frisk mad. Så alt kommer. Ikke bare et lille blus? Nej. Engangsgrill, måske? Nej. Vi har noget, der ligner sådan en James Bond-kuffert, som faktisk er en to varmeplader, ikke? Så du åbner kufferten, og så sætter du din dåse med det kan være pasta, ris eller whatever, ind i, ikke? Så lukker du den, og så varmer den dåsen, ikke? Og så kan du åbne dåsen. Så du kan godt få sådan varm mad, men du kan ikke tilberede det. Der er ikke yakitori-grill og fuld smæk på. Det skulle I overveje, nu hvor du skal afsted igen. Jeg ved ikke, om I har sådan en fælles team, hvor I siger med sådan en forslagsboks, hvad med åben grill? Bare én gang om ugen, jeg ved det ikke. Nu spørger jeg lavpraktisk, ville det kunne lade sig gøre at grille ude i rummet? Altså, hvis du kravlede ud af rumstationen og ligesom var på noget rumvandring, og så satte en grill op der? Der er jo vakuum, så der er ikke noget ilt. Så du kan ikke få ilt i noget som helst derude. Okay. Her går det op for Andreas, hvor niveauet ligesom ligger. Det er jo mere for at vide, om man kunne teknisk set. Det kan man ikke. Det er så hermed givet. Så er det godt, vi gør det her. Men det er jo så også en lille interessant detalje, ikke? Fordi når vi sidder, ikke på rumstationen, men når vi sidder i vores rumskib, det kan være Soyuz eller Dragon, hvis der så opstår en brand, den måde, vi slukker brandet på, det er simpelthen at lukke al luften ud af rumskibet, ikke? Fordi så er der ikke mere ild. Det er jo egentlig bare at smide tæppe over ild på jorden. Det er vel det samme, ikke? Ja, nemlig. Kommer du stærkt tilbage? Ja, hey, jeg fik et 8-tal. Matematisk student fra Silkeborg. Yes. Andreas, lige hurtigt.
Jeg fik engang at vide på en russisk militærbase, at jeg har kosmonautfysik. Ja. Men jeg har aldrig været i rummet, så jeg ved ikke, om sygeplejersken løg, der sagde det. Hvad din fysiologiske stand og sådan minimumskrav til, når man skal afsted, bare for sådan et sportsligt synspunkt, hvad skal man kunne? Altså, bliver du målt og vejet og drejet? Ja, altså det, der er vigtigt i dag, fordi vi er deroppe i typisk i længere tid ad gang, 6 måneder, nogle gange helt op til et år, så er det, at man skal være sund og rask. Det er sådan hovedkriteriet. Og så selvfølgelig, du skal have en, hvad man siger, din psykisk også være... Og sund og rask. Sund og rask, det er jo et vildt begreb. Ja, men der er sådan set ikke rigtig nogen... Sige, fysiske krav til, hvor hurtigt du skal løbe, eller hvor langt du skal løbe. Eller så du skal ikke have sådan en olympisk form? Nej, fordi det gavner egentlig ikke noget. Alle kan, så længe du er sund og rask, ikke, så længe dit hjerte fungerer, så kan du overleve opsendelsen og landingen, ikke, hvor du trækker måske 4-4,5 g. Ja. Og så snart du er i rummet, og du er vægtløs, så er der faktisk ingen belastning på kroppen. Ikke? Du svæver jo. Det er jo det er som at ligge i seng. Ikke? Altså, du svæver. Du bruger ingen energi, ingen kræfter. Dit hjerte skal jo ikke kæmpe mod tyngdekraften for at pumpe blodet fra benene op i overkroppen igen. Så det er faktisk... Var det ikke det, der kan være problemet faktisk, at hvis man er deroppe i enormt lang tid, at kroppen slet ikke bliver udsat for belastning? Jo, og det er så motionerer vi så også 2 timer om dagen deroppe. Så det er det, der er vigtigt. Det er, når du kommer derop, så skal du motionere, fordi ellers så bliver dine muskler og knogler nedbrudt. Simpelthen, fordi du ikke bruger dem. Jeg har set noget video. Altså om astronauter, der træner derop. Ja. Altså, er det simpelthen rigtigt, at I ligesom op på kondicyklen, og så skal sidde og arbejde selv? Vi har en kondicykel, som faktisk er dansk, ikke? Lavet i Odense. Nej. Ja, og så har vi... Dansk rullekrads i finalen. Det elsker vi, den danske vinkel, Andreas. Den må du have hørt. Og så har vi et løbbånd, ikke? Og så har vi så også sådan en styrketræningsmaskine, hvor vi kan lave alt, hvad du kan lave i et fitnesscenter. Altså squats, bench press. Men det skal jeg lige forstå. Hvordan fungerer løbebånd? Hvordan fungerer de to? Fordi jeg tænker jo straks mulighed for at kraftigere forbedre sit squat-PR op i rummet. Ja. Altså, hvordan squatter du i rummet? Det skal jeg lige forklare. Ja, altså du løfter jo ikke noget, fordi alt er jo vægtløst. Okay. Men du står på en plade, som så er forbundet til en vægtstang ved hjælp af 2 store cylinder, hvor der faktisk er vakuum i. Så det du gør, det er, at du presser stangen væk fra gulvet, som du står på, og så modarbejder du det vakuum, som er i 2 cylindre, ikke? Så du, det er også derfor, hvis du får lidt for meget vægt på, eller kraft på, ikke? Og du ikke lige gør det ordentligt, så kan du godt blive med sammen med de her 2. Ja. Du kunne potentielt, jeg ved, det er dyrt at fragte ting i rummet, du kunne slæbe 400 kilo vægtskiver med, og så sætte alle tiders største backspot. Og jeg siger bare, det kunne man gøre. Det er måske ikke lige der, ressourcerne skal gå. De skal bruges på hot sauce, kan jeg forstå. Ja, fordi så en ting er jo, hvordan kroppen fungerer, noget andet er, hvad der så bliver proppet ind i den. Fordi, som du siger, man må ikke grille. Nej. Den grund er vi ude. Man må måske varme noget i en kuffert. Jeg har engang hørt en historie, og jeg ved ikke, om det er en løgnhistorie, om at i fly, det er der, altså en tredjedel eller halvdelen af alt verdens tomatjuice bliver drukket. Og det, i sådan Bloody Mary? Ja, ja, det håber jeg fandme. Det er så dig, der har drukket den. Jeg har stået for i hvert fald en tredjedel af det. Jeg ved ikke, hvem der har drukket den sidste kvart. Men det er noget med, at man, når man er højt op, så sker der noget med smagsløg. Og jeg tænker, hvis man så bare ganger det op med rummet, så kæft, du må ikke kunne smage noget overhovedet. Nej, det kan man heller ikke. Altså smagsløgene ændrer sig. Og så samtidig så føler man sig lidt forkølet, når man er i rummet. Fordi så snart man er vægtløs, så bliver blodet ikke trukket ned i benene, så du har en større blodvolumen i overkroppen. Okay. Du bliver sådan lidt rundt i hovedet, hvis du ser billeder af astronauter, så typisk så ser de sådan lidt... Det vil være min drøm. Jeg har så langt og smalt. Det bliver lidt hævet. Ja. Det vil være katastrofalt for mig, så rent æstetisk. Okay. Og det gør så, at man føler sig sådan lidt snottet. Sådan tilstoppet. Ja, præcis. Ja. Ikke? Og det påvirker selvfølgelig også smagssansen, ikke? Fordi meget af det kommer fra næsen og duftesansen. Men det gør så, at man er nødt til at skrue lidt op for det, man spiser, i forhold til det krydderi, gør det, eller... Ja, de fleste astronauter kan godt lide at komme chilisauce på alt mad. På alt. Bare for at få det til at smage lidt. Der er så også et andet problem, og det er, at NASA fjerner meget af salten fra maden. Fordi samtidig med, at trykket, eller samtidig med, at blodet stiger op i overkroppen og hovedet, så stiger trykket i hovedet. Og det tror vi har en indflydelse på øjnene, altså det tryk, det presser på bagsiden af øjet, som forværrer dit syn, fordi så kan du ikke længere fokusere det rigtige sted på. Okay. Og der mener man, der tror man, at salt påvirker det, altså forværrer situationen. Ja. Så derfor så har man så
også fjernet salt fra maden, som selvfølgelig er low sodium diet op i rummet. Yes. Altså maden selv her på jorden, ikke, når du smager rummaden, så smager den ingenting. Og hvis den er også kedelig hernede? Ja, det er den, fordi der er jo ikke noget salt i mad. Nej. Bliver det hængende, efter man er kommet ned? Er der senfølger forbundet med en tur i rummet? Går der lidt tid, før tingene smager ordentligt igen? Smagssansen, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det tror jeg kommer ret hurtigt. Yeah. Fordi der har været noget pandemi her på det seneste herhjemme, Andreas, og der var nogen, der har mistet smagssansen. Det er rigtigt, det lød som klart det værste af den pandemi, vil jeg sige. Ikke at kunne smage noget i en overrække, det skulle jeg ikke bede om. Hvordan sidder I det op, når I skal spise? Fordi hvor mange er det, I er af gangen? Vi sidder jo ikke på rumstationen. Nej, det er jo det. Nej, der er ikke nogen stole. Nej. Det er så mærkeligt. Okay, så I svæver rundt og kører. Det er jo lidt ligesom, når man tager reception. Du er egentlig forfærdelig. Du er rigtig god. Så hvor man svæver rundt med glas og mad, og man har aldrig hænder nok. Så det bliver meget noget med labberne. Det er så ikke et problem, ikke? Fordi der kan du bare, du kan stille dit glas, ikke? Eller du kan lade dit glas svæve. Glas eller, hænge i luften. Ja, og din gaffel og kniv. Ej, hvor vildt, man skulle redde mange receptioner på den måde. Ja. Men det er også besynderligt. Altså sidst var jeg jo afsted kun i 10 dage, og det var ikke nok. Altså der er noget unaturligt ved bare at stille sin... Man vender sig ikke til det på 10 dage. Nej, til sin gaffel, bare lad den være der, ikke? Nej, det er klart. Men nu siger du kun i 10 dage. Ja. Er det en kort tur? Ja, i øjeblikket er sådan lidt kort. Altså normalt er man deroppe i et halvt år, og det er også det, jeg skal være sted næste gang. Det er et halvt år. Så du tager lidt hævn den her gang? Så? Ja, denne gang skal jeg jo altså virkelig vende mig til at være deroppe og lære at leve deroppe. Ikke? Ja. Altså, jeg flytter jo ind, ikke? Det bliver mit hjem i 6 måneder. Sidst på 10 dage, det er jo nærmest mere som sådan en lille... Der ved man godt, man skal hjem igen. Ja, altså du kan jo overleve alt, ikke? Måtte du høre for det? Var der nogen, der drillede dig deroppe? Fordi nej, I virker altid ved at være så afbalancerede, rare mennesker, astronauter. Men når nu kameraerne er slukket, og I ikke er med på et live feed, var der så nogen, der prikkede lidt til dig og sagde, vi ses lige om lidt, eller? Altså, der var måske nogen, der var måske lidt jaloux, at jeg allerede skulle tilbage, ikke? Fordi der var jo to, der skulle være deroppe i et helt år. Ikke? Så okay. det var jo lige lang tid. De kunne godt lige have brugt en tur tilbage til noget civilisation. Ja, det tror jeg godt. Vi har heller ikke noget bad, for eksempel, ikke? Så det er jo et helt år, de har siddet uden at... Et år uden at bade? Ja. Altså, der er nok teenager på efterskole, der ville være på nippet til at ramme den, men alligevel et fuldt år. Sveder man i rummet? Ikke... Altså, nu motionerer vi jo 2 timer hver dag, så der sveder du. Men når du bare sådan svæver rundt og arbejder, så sveder du ikke, fordi du... Jamen igen, ligesom bare det, vi står her, vi bruger jo en lille smule muskler til at holde balancen, ikke? Og, men nej, i rummet der sveder du sådan. Det er jo så kun, når vi motionerer, man sveder. Yes. Ja, jeg er modtaget. Hvem får du et lift af den her gang, Andreas? Hvad skal du køre i? Jeg skal være pilot på Dragon, på SpaceX's nye rumskib. Ja. Nej. Har du mødt Elon Musk? Det har jeg ikke. Ikke endnu i hvert fald. Eller har han mødt dig? Ja, det, sige. Det er jo den danske vinkel. Fuck ham. Men nej, okay. I har ikke mødt hinanden. Men du får lov, og du tager rettet på en af hans. Ja, det gør jeg. Ja. Det er vel en meget anden raket, end den du var afsted i sidste gang. Er det så meget anderledes, at skal sidde og styre det? Eller? Ja. Det er altså... Soyuz, som jeg fløj med sidst, blev jo udviklet i slutningen af 60'erne. Det var jo det rumskib, dengang, som skulle have taget... Dengang, hvor de mente det. Ja, det var det, der skulle have taget de sovjetiske kosmonauter til månen. Ja. Så det var deres pendant til Apollo-kapslen. Ja. Ja. Fordi den stammer fra 60'erne, selvom den er blevet moderniseret, så har den jo stadigvæk alle de der fantastiske gamle ventiler, som man skal dreje på, ikke? Og der er røde håndtag og alt muligt. Altså det er sådan meget mekanisk. Ja. Den er altså det er sådan en fantastisk gammeldags bil nærmest, ikke? Det er sådan en maskine. Ja, og Dragon, det er jo også en fantastisk rumskib, men det er jo bare anderledes. Det er jo som en Tesla. Det er med en iPod bare. Ja, vi har 3 fladskærme, 3 nærmest iPads foran. Altså ikke, så sidder man der trykker på det og så. Men det er jo det, der fordi... er ikke så mange store røde håndtag, men det er jo lidt fedt med. jeg tror vi har jo været meget som så mange andre amatører her på jorden, havde jeg nær sagt. Vi baserer jo meget af vores idé om rumrejser og være i rummet på science fiction. Det er klart, og populær kultur. Vi har ikke været der. Og så når man ser eksempelvis den der Soyuz i virkeligheden, så tænker man, det ligner noget fra en Bond-film dengang. Det var Sean Connery, der havde den, ikke? Men jo, præcis. Det må da være et enormt skift at gå fra sådan et koldkrigsinstrument til sådan en flyvende Tesla, havde jeg nær sagt. Jamen, det bliver rigtig spændende. Men jeg forestiller mig, at Soyuz'en der, hvis der går noget galt, så kan man trods alt også så faktisk... fix det, og det er jo nogle gange problemet med alt moderne. Du kan ikke komme ind i det. Jamen, det er jo det, der er altså, hvis fladskærmen bare slukker sådan, nå, okay, så er der ikke noget at trykke på. Så har du reset, ikke? Power reset. Ja, men, kontrol alt det lige. Men med Soyuz, altså, den har jo også et periskop, ligesom en ubåd, ikke? Så kan du sigte ned på jorden, eller du kan sigte på rumstationen, og så styrer man efter så det. Så styrer du bare efter det. Ja, det er fuldt analogt også. Ja. Jamen, det er det også. Jeg tror også, ISS, når vi får...
hul igennem til at deroppe og sådan noget. Man tænker tit, når begejstringen, tanken om overhovedet at være i rummet, den er enorm. Den er uendelig. Det tror jeg, du ved efterhånden. Alle de vil gerne prøve det. Så ser man ISS, og så tænker jeg, det skulle ikke være der et år. Det ser lidt skrabet ud. Altså, jeg kunne måske godt, måske lidt nyt igen, nordisk det, design. De ældste moduler blev sendt op tilbage i slutningen af 90'erne. Ikke? Ja. Og det vil sige, de har måske været udviklet 10 år før. Det vil sige, de stammer jo fra slutningen af 80'erne. Ja, ikke? Ja. Og tænk på den forskel, der er sket. Ikke? Der var ikke internet, der var ikke... Altså, ja, det er helt vildt. Ja. Det må være lidt skizofrent, tænker jeg, for det er jo også lappeløsninger hen ad vejen hele tiden. Ja, altså, ja, det er jo... Det er en rejse i tiden i modulerne. Der må være paneler for 3 år. Og så det er jo faktisk to forskellige rumstationer, der er sat sammen på midten. Ikke? Så, ja. Så vi har ikke heller ikke den samme spænding fra den amerikanske del til den russiske del. Ikke? Altså på den amerikanske del, der bruger vi 120 volt. Og på den russiske er der 28 volt. Så det mener du ikke. Det mener du ikke. Nej, jo, det er rigtigt. Okay, det mener, men du skal have din transformer med og adapter med. Ja, det er simpelthen for undervældende, at du skal huske det rigtige stik, når du skal i rummet. Det kan jeg faktisk ikke rumme. Ej, det skulle du ikke fortælle. Bygger man stadig på den, eller har man ligesom sagt, nu er den, som den er? Det gør, altså, officielt er den færdigbygget, men jo, der kommer nye moduler op. Russerne sendte et nyt modul op i sidste år, og nu er der private virksomheder, der også vil sende moduler op. Der er et virksomhed, som taler om at sende i hvert fald et, måske flere moduler op i 2024, ja. Så de kan rumme nogle flere af de her private astronautmissioner. Så man kunne komme op og bruge det som hotelværelse? Eller? Ja, eller forskningslaboratorie for sådan professionelle eller rigtige altså forskere, kan man sige. Ja, for ISS den kommer ikke til at være en del af hele det her rumturisme. Altså, den er ligesom... Det kommer an på, hvad du mener med rumturisme, ikke? Fordi du kan jo godt købe... Nå, hvor rigtig rige mennesker køber sig en billet. Ja, og så kan du komme derop i en uge eller 2 uger. Ja. Så det hvad har vi skal, jo hvad er det, det skal stå i? Sådan en billet? Hvad prisen er? Ja. Jamen, det ved... Altså, omkring 50 millioner dollar, sådan noget lignende, ikke? De skal arbejde meget med indretningen, før jeg betaler den slags gode penge for en tur. Altså, stadig i hvert fald 49,5 fra. Til at sige, der er et par karibiske resorts, jeg faktisk... Al respekt for manglende tyngdekraft hellere ved til. Lad nu det være. Skal vi give det et skud med maden? Det skal vi, Emil. Ja, eller er det ikke for at foregribe situationen? Overhovedet. Jeg kan bare du se, skal du bespise står... Danmarks suverænt vigtigste mand. Ja, præcis. Vi skal spise... Må du ikke forgifte dig? Vi skal spise... Nej, jeg tror ikke med den varme på kvælden i dag, så tror jeg... At, alt er dødt. At alt er slået ihjel. Du er en hot sauce mand. Ja, Andreas er jo, at jeg kunne lide, at der er lidt stærkhed og... Godt. Hvor ligger vi? Hvor sparker den mest? Jeg tror, at den røde sparker mest. Hvor den er sådan lidt mere... Lavere stratosfære, måske. Nordisk, sådan nordisk chimichurri lavet på... Vi er helt nede på jorden der. Yes. Med lidt chili også. Inden i slutning til Aalborg, der er den god. Og så har vi sådan lidt... Altså, de her to er nok sådan lidt kedelige produkter, hvis man spiser dem nede på jorden. Ja. Ser lidt gamle ud, de ærter der. Ja, præcis. Frysetørret majs og frysetørret ærter. Men, nå, det er der. Det er ikke engang sådan rigtig grønne mere. Nej, det er præcis. Hvor de så har lavet en frisk form her. Okay. Ja, og så har vi hele majs herovre, så man sådan kan smage lidt, hvorfor at, tingene ikke smager af så meget. Det var slet heller ikke for at gå Søren Frank på dig eller noget som helst. Det var bare, de så lidt. Der er 6 stjerner uanset. Ja, sæsonen er ved at være slut, men ikke desto mindre sådan en frossen ært her. Hvor, altså så Andreas, man kan trække vejret uden hjælp her, og her der er vi oppe på ISS. Det er sådan... Ja. Spændende, ikke? Jo. Er du en af... Altså, kan du lide stærk mad, eller kan du lide stærk mad? Må det sparke meget? Jamen, det er svært at sige, fordi... Ja, det må godt... Jeg synes godt, det må sparke meget, men jeg har også været steder, hvor jeg troede, at jeg godt kunne klare det, ikke? Ja. Og så har stærk mad været i en helt... Altså, noget helt andet, ikke? Det er sjovt, der er nogle restauranter, altså, de kan komme et helt andet sted. Ja. Tænk Houston, Texas, der må man også kunne få godt spark. Altså, man svært ved at trække vejret, ikke? Ja. Ud af ørerne, og okay, nå, men jeg synes, at vi skal det skud, så jeg, altså... Så har jeg hørt, at man spiser meget tacos i... Det gør man, for det er en anden ting. Brød krummer jo. Af helvede til. Og så får du sådan en sky af krummer, ikke? Så det falder jo ikke ned på gulvet her, hvor på jorden, du kan bare støvsuge op, ikke? Ja. Så du har sådan... brød får vi heller ikke rigtigt, så vi spiser... Ja, hvis det har været siden slut 90'erne, så er der efterhånden akkumuleret en del brødkrummer. Ja, men så vi får tortillas i stedet for, fordi de krummer ikke. Nej. Så vi har ikke brød, vi har tortillas. Det er også, der er heller ikke gluten i. Bliver man ikke mere hævet? Og så laver vi, enten forsøger vi at lave tacos, eller også laver vi tortilla pizzas, eller laver vi tortilla hamburgers. Det er sådan. Ja, det er ligesom de tre variationer der. Og så et halvt år, så kører det bare i rotation. Ja, ja.
Er der en, der har den, Andreas, sådan fra dag til dag? Har en madordning, eller...? Nej, for der er jo ikke noget køkken, så der er ikke noget sådan rigtigt at forberede. Så du går hen i skabet, og så tager du din dåse, ikke? Og så, hvis du gerne vil have den varm, så sætter du den i kufferten, og så... Du spiser, når du er sulten? Ja. Nej, der er jo selvfølgelig... Er det ikke svært, forsøger at holde en rytme, ikke? Okay. Så du spiser morgenmad, frokost og middagsmad. Tænkte man, snakker man meget? Ja, det er der vist også nogen, der gør, ja. Det er sådan meget forskelligt, ikke? Er du snacktypen, eller er du 2-3 måltider done, eller? Altså, jeg er desværre snacktypen. Jeg prøver ikke at være snacktypen. Så er det godt, der er 2 timers cardio i rummet hver dag, jo, fordi det er jo mellemmåltiderne, der fælder en. Okay. Ja. Jamen, nu skal du snakkes igennem. Altså, jeg har ikke spist endnu i dag. Nej, jeg har ikke. Nej. Er du blevet bespist endnu i dag? Det er jeg ikke, nej. Det er første måltid, det her? Nej, jeg har fået morgenmad. Du har fået morgenmad? Ja, det er jo frokosttid. Ja, men jeg springer den over, det må jeg sige. Det virker bedre, men jeg skal heller ikke døje med mange. Gør man noget for ligesom at holde et sådan socialt samvær på sådan en rumstation, eller er det bare, at man er ligesom deroppe for sin mission, og man arbejder på kryds og tværs? Og... Altså det gør vi, og en af de måder, vi gør det på, det er netop ved at spise middagsmad sammen. Altså typisk frokost, det er sådan, når man har tid i løbet af dagen, ikke? Ja. Men middagsmad, det plejer vi altid i hvert fald nogle gange om ugen at spise sammen, for netop at holde det her samvær. Klar. Ja, også hvis man skal være der et halvt år sammen. Og så kan man også dele maden lidt, ikke? Som at sige, hvad har du i dag, ikke? For der er jo også forskel på den russiske rummad og den amerikanske rummad, ikke? Og så nogle gange, så får jeg noget dansk rummad med, ikke? Og så kan man dele det op, ikke? Nu bliver det russisk helt... rummad. Nej, det er alle fordommene. Så er der borst i rummet. Hånden på hjertet, Andreas. Hvem har bedst proviant med? Altså, det mad, jeg fik sidst, lavet af Thorsten Schmidt, det var helt klart skud det bedste. Nej, var det Thorsten Schmidt, der havde my guy Thorsten. Ja. Okay, sindssygt. Var der... Og det sagde de andre astronauter også. Det er ikke kun mig, der siger det. Og der er nogle af dem, der stadig siger det, når jeg ser dem. Nå. Så siger de, ej, det mad, du havde med sidst, det var bare fantastisk. Var der Thorsten Schmidt sin natursnitzel med op, eller Nej. Men han havde lavet sådan noget sprængt oksebryst i sådan lidt krydret cremesauce, som rigtig god. Og så vaniljerand med rabarbersauce. Okay, det lyder også sindssygt lækkert. Ja, det var det også. Det lyder også ret dansk, egentlig. Ja, men det var jo helt formålet netop at tage noget fra Danmark med. Lige at markere. Og give de andre også. Så du havde med til, at du kunne dele ud? Ja, jeg havde sådan et helt, nok til et helt måltid en aften, da vi var deroppe. Gud, det er jo slet ikke fyldt nok. Altså, det var simpelthen Masterchef-vinderen oppe på ISS. Det var Thorsten Schmidt. Ja, okay. Det var han. Og så havde han jo også lavet en lille overraskelse til alle, ikke? Så han havde også teamet op med Palle Sørensen, en chokolademager. Ja. Og så sammen havde de lavet sådan en lille chokolade, de kaldte en Space Rock, som var hul indeni. Og så havde han bedt mig om at kontakte familierne til alle astronauterne, og få dem til at skrive en lille personlig håndskreven besked, som han så foldede ind i midten af chokoladen. Så da de spiste den her chokolade, nogle af dem havde været deroppe i et halvt år på det tidspunkt, så inde i den, så lå der en lille håndskreven besked fra deres børn eller deres... Kæmpe sejr til dansk astronomi lige her, må vi bare sige. Jamen, det tænker jeg, det er jo også noget af det, man må savne, fordi det er jo efterhånden det, København er mest kendt for. vanvittige cyklister og så mad. Altså, er det noget, du også går op i, når du er hjemme? Det er det. Altså, det er jo helt sikkert en af højdepunkterne ved København, synes jeg. Ikke? Det er jo udvalg af restauranter, som virkelig har et højt niveau, synes jeg. Ja. Det er dejligt at komme ud og spise. Det er så vidunderligt. Vi elsker jo en dansk sejr, både i udlandet og i rummet. Det er jo dansk. Det er næsten en ekstra astronaut i rummet. Det er dit rullegræs i rummet, det der. Er du helt vildt. Det er Oscar-kjolen fra Danmark. Altså. Det synes jeg ikke. Jeg tænker, I selv skal lave det gør vi. Jeres taco. Så Andreas, altså, vil du ikke lægge for landet? Syltede ramførsblomster. Okay. For at kilde noget syre. Jeg ved ikke, hvordan man har syre og sådan noget med i rummet. Det er et godt spørgsmål. Det forsvinder vel? Man kan vel ikke fermentere i rummet? Nej, altså, men vi har sådan forskellige, altså så længe du har sådan noget, du kan hælde ud over, sådan lidt chilisauce eller sådan noget, eller noget syre. Vi har også, altså den salt, vi har, det er jo så også salt opløst i vand, ikke? For du kan jo ikke drysse salt på, så du bliver nødt til at sprøjte sådan saltvand ud på maden. Nå ja, selvfølgelig. Gud, der er mange lavpraktiske ting, men det lyder så jævnt med saltvand på maden. Altså, skal nogen lige have noget? Du ødelægger fuldstændig drømmen om at blive astronaut for os her, Andreas, på den kulinariske front. Andreas, er du med at lave en brus? Ja, uden brug, helst, tak. Og hvad var det her i midten? Det er en salsa lavet på grønne tomater, og så fermenteret skalotteløg. Okay. Og hvad vil du anbefale? Bare sådan tager en lille smule? Ja, tag lidt af helt. Okay. Knoldsellerien og salat, og så om man er til den ene eller den anden. Emil, er du med eller uden brug? Med, tak. Ja, tak. Får du lige ind her. Jeg tænker bare, du har stået derovre i tæt på solen. Ja, der er jo rimelig varmt på gilden.
Det ved du måske ikke, Andreas, men Esben her, han har engang været guldkanon på Bones i Silkeborg, så han ved en ting eller to om at køre service. 6 år, så længere end nogen har været på rumstationen. Og lidt samme vibe egentlig. Hvordan egentlig med, nu, og det er lidt mig, der spørger her, hvordan egentlig med alkohol i rummet? Hvor ligger vi henne på vin? Det er desværre strengt forbudt. Det er strengt forbudt? Ja, fordi der kunne komme en nødsituation på hvilket som helst tidspunkt, klar. Og så nytter det ikke noget, at du sådan er sådan lidt halvstiv, ikke? Og så bliver det pludselig, så går brandalarmen, og så skal du til at agere brandmand. Ingen, der kigger i rummet. Ej, det er rigtigt nok, men hvis nu, altså det er jo dit eget liv, der er på spil, ja, kan man sige. Rigtigt. Ja, så jo, men altså stadig. Ja. Det er jo ligesom en pilot på en flyvemaskine. Du ville heller ikke være så glad, hvis han sad deroppe og fik et glas vin til. Vi har fløjet indenrigs i luft i Rusland med Siberian Airways. Jeg tror faktisk, vi har prøvet lige præcis det scenarie en enkelt gang. Det kan du spørge René om. Han puge her. Det var en træls tur. Han havde madforgiftning i forvejen. Det var en hård flyvetur, tror jeg, vi må sige. Apropos hot sauce. Ja. Ej, det er voldsomt. Okay, så der er nul alkohol i flyveren? Eller i rumskibet? Ja. Fair nok. Så det var det sidste håb, ja, der slukker du faktisk lidt missionen for mig. Hvad nu, hvis det er naturvin udslut fitter ved Esben, så spørger jeg lige om lidt, kan det ikke være formiddelende omstændighed? Eller hvis du kun drikker det samme, det er, når man blander, det går galt, ja, ikke Esben? Ja, præcis. Jeg må ikke drikke shots heller. Det er dumt. Russerne har heller ikke aldrig vodka med op, eller? Nej, ikke. Ikke hvad du har set. Nej, altså hvad der foregår derovre, det kan jeg ikke sige. Du må skabe en international krise. Altså, ja, en god mand kan jo ikke stå og udlevere sine kollegaer midt ind i forvejen. De spændinger, der er her på jorden, de skal jo gerne forblive hernede, for guds skyld. Jeg forstår. Andreas, har du set Gravity? Det har jeg, ja. En voldsom film. Ja, og jeg vil sige, det er også en af de få sådan rumfilm, som jeg ikke er så stor fan af. Altså, ja. Jeg er ellers stor fan af science fiction, men det der med George Clooney i starten i en jetpack, som flyver rundt om rumstationen og har det sjovt. Altså, det er den fuldstændig modsatte måde af dem, vi arbejder på deroppe, fordi alt er jo, altså, der er så meget fokus på sikkerhed. Ikke? Altså, ja, der gør ikke noget for sjovt. På ISS, jo. Nej, det er der så heller ikke. Det tror jeg faktisk, I skal være glade for. Jeg tror, halvt år i rummet med George Clooney, det er fedt den første uge. Mega fedt. Jeg har på fornemmelsen, at du skulle bære ham meget senere hen i forløbet. Ikke? Jeg tror ikke, han er en holdspiller. Nej, man gør ikke noget for sjov i rummet. Jo, selvfølgelig. Okay. Ja, det kan man sagtens. Men ikke sådan en rumvandring? Nej, du går ikke lige udenfor, desværre. Altså, jeg tror, de mange af astronauter ville med glæde gøre det, hvis vi fik lov, ikke? Men okay. Altså, det kan man ikke bare lige. Er det ligesom det farligste, når man er deroppe? Fordi der er man ligesom ude i ingenting? Ja, det er, altså, i hvert fald ombord på rumstationen er det nok en af de farligere ting, du kan gøre. Ikke? Fordi okay. du er en rumdragt, som jo ikke er særlig tyk, og hvis du kommer til at skære dig, for eksempel, på din handske, ja. Jamen så afhængig af, hvor stort hullet er, jamen så har du ikke nok ild til at komme tilbage til luftsluten. Pisser det bare ud af dragten. Ja. Okay. Har du været ude at spacewalke? Det har jeg ikke, desværre. Det håber jeg på, at jeg kommer. Ja, det kan jeg dele godt forstå. Min næste mission. Ja. Det må næsten være det vildeste. Ja. Uden den lalleglade George Clooney-humor. Helt alvorligt, men ud og spacewalke. Skal man tit det? Er der tit hul i skroget? Altså. Nej, det er jo ikke så meget. Altså, selvfølgelig er der ting, der går i stykker en gang imellem og skal repareres, men ellers er det for at opstille nye eksperimenter eller installere nyt grej derude. Vi er i gang med for eksempel at opsætte nye solpaneler. Ja. Altså, de her solpaneler, vi har deroppe, er jo ved at være ret gamle, og så falder deres effektivitet, og så har vi brug for mere energi, så vi er i gang med at installere nye solpaneler, og det kræver så rumvandring, så er man ude og bakse rundt med sådan nogle kæmpe solpaneler, som skal installeres. Så. Shit. Er I gået i gang, eller venter I på mig? Nej, vi venter. Vi siger skål. Ja. Skal vi skyde den? Eftersom jeg ikke har en jordisk chance for at blive sendt i rummet, og ikke har råd til at købe det selv sidenhen, så har jeg ikke taget noget af det frysetøjet. Det er ikke, siger jeg. Hvorfor skulle jeg? Det er jo ikke nødvendigt. Skål. Tak, Emil. Tak. Ja, velkommen. Så det her, det er meget mere eksotisk, end det, man ville få på en rumstation. Mhm. Ja. Det er jeg glad for. Det smager skønt. Det smager fedt, hvis du vil. Nej, det er det ikke. Nej, det smager skønt. Den er ikke for stærk den røde der, synes jeg. Jeg har fyret godt op. Nej, det er godt. Har man tallerkener med i rummet? Har man ikke med? Nej, du kan heller ikke igen. Du kan ikke få noget til at ligge på en tallerken. Så det er squeeze bags. Ja, vi fik en. Eller der var faktisk en astronaut, som udviklede en kop, så du kunne. Fordi normalt så drikker du bare ud af en pose med et sugerør i. Men han lavede sådan en meget, meget smal, tynd kop eller bæger, og så bruger man så vandets
overfladekræfter til at, så det holder sig fast til koppen, men ja. Det er sådan en meget lang, smal, tynd kop. Okay. Så det andet er nemmere? Ja, det er nemmere bare med en pose og et sugerør. Ja. Jeg tænker vel egentlig, en god klassisk caprisonne for grænsen må være perfekt det, ja. I rummet, ikke? Ja, jo, præcis. Ja. Den ser også lidt rummagtig ud. De var forud for deres tid. Astronauter og så LTF, op hvor jeg bor, de elsker caprisonne. De elsker caprisonne, ja. Det og der har astronauterne og de kriminelle bandesegmenter ja. I København i noget til fælles. De er heller ikke på alkohol. Nej. Det er lidt på samme måde, hvis der opstår en nødsituation. Jeg er ked af, at det blev skudt sådan ned for dig, det med rummet. Mm. Jamen, det var faktisk, fordi jeg ikke var god nok til matematik. Jeg vidste godt, det kommer til at drænde der. Jeg vil slet ikke være i nærheden. Desværre. Er der meget hovedregning? Nej, men du skal være sådan god til tal, ikke? Mm. Det er jo det hårdeste ved at overhovedet at kontemplere en tur i rummet for mig, det er at vide, hvor gennemført ubrugelig jeg vil være deroppe. Altså, jeg vil ikke kunne bidrage med noget som helst. Jeg er heller ikke ret psykisk stabil. Jeg vil blive dårlig humør efter en uge, tror jeg. Det vil være forfærdeligt at have mig med deroppe. Ja, du vil virkelig fail på den. Hvis du får budet, om ja. Vi skal deroppe, så sig ja. Ikke med mig. Jo, en uge. Du får 5 dage. Ja, 5. Ja, jeg der kan være, jeg nivellere dig. Jeg skal være hjemme fredag aften. Ja, jeg er fuldstændig. Og ikke for sent. Ikke for sent. Altså, fordi det er jo det. Du skal være deroppe et halvt år næste gang. Om et år, så bliver du skudt afsted. Og så har du et halvt år i rummet. Ja. Og hvad er så en hverdag? Altså, hvad går tiden med? Udover de 2 timers motion, og man skal sove lidt og spise nogle tacos, så, ja. Så skal der jo arbejdes. Og hvad fanden er det, arbejder? Ikke, at det ikke er nok. Nej, det lyder vidunderligt. Det lyder som rigeligt. Ja. Jamen, vi styrer jo ikke vores egen hverdag. Det er Mission Control i Houston, der står for det. Ja. Så typisk klokken 7:30 så har de arrangeret sådan et Zoom-møde, kan man kalde okay. det, ikke? Altså, hvor vi lige diskuterer planen for dagens program. Ja, dagens program netop. Og så så går vi så ellers i gang. Vi har sådan et elektronisk skema med sådan en rød linje, som bare bevæger sig hver minut, ikke, så bevæger den sig. Og så forsøger du så at keep up, ja, præcis, ikke? Nå, okay. Så der står, jamen, i den her time, så laver du den aktivitet. Nogle gange er det helt ned i 5 minutter, ikke? Så de her 5 minutter, det bruger du på det. Nogle gange kan det være måske 4 timer, ikke, hvis det er et eller andet stort, ja. Indviklet eksperiment. Og så forsøger du så bare at følge med. Det lyder meget sådan lignende Toyota-fabriksagtigt. Jamen, det, ja. Amazon, men det er jo fordi, der alt er jo... Altså, det dyrebarste, mest kostbare deroppe, det er jo vores tid, ikke? Det er jo sindssygt dyrt at sende os i rummet, så vi må ikke spilde vores tid. Nej. Så der bliver holdt godt styr. Okay. Dataindsamling undervejs og forskning, som jo er, tænker jeg, hele ISS' primære formål. Hvordan foregår det rent lavpraktisk? Fordi det hører man tit i overskrifter, og jeg har også hørt dig sige det før, men jeg glæder mig til at komme op og undersøge og forske. Ja. Hvordan pokker laver man research et sted, hvor alting prøver at slå en ihjel? Altså, det virker lidt abstrakt nogle gange, rent lavpraktisk. Ja, altså man kan sige, at det er jo indrettet som et laboratorium på den måde, ikke? Men alt er jo selvfølgelig så vidt som muligt automatiseret. Og så er det jo så forskerne på jorden, som er eksperterne, som udvikler eksperimenterne, og så udfører vi det for dem, ikke? Så vi er deres hænder og øjne i rummet, kan man sige. Vi er deres laboranter eller teknikere. Ja. Og hvis alt går godt, så tænder vi for eksperimentet, indsamler data, og så er det det, ikke? Men altså, ofte så er der noget, der går i stykker, så skal vi ind og reparere det. Det kan også være eksperimenter, hvor vi selv er forsøgsperson, ikke? Fordi det handler om at forstå kroppen, menneskekroppen. Har du et eksempel på noget, der kunne være sådan et dansk forsøg? Stråling og sådan noget? Jamen altså, ja, det er jo alt muligt fra, det kan være, vi er også meget interesserede i at forstå fysiologi, ikke? Altså, hvordan bliver kroppen påvirket? Og så studerer vi blandt andet også mus. Vi har mus med deroppe, som... I har mus med? Mus. Ja, vi har mus med deroppe. Kæmpe breaking. Ja. Der er gnavere på ISS. Hvad er det? Og de er bare et lille glasbur, og så med forhånd? Ja. Og hvordan, kæft, de må have det vildt ved også at være vækløs. Hvordan, det ved jeg, det er jo helt sikkert været en del af castingen, så at sige, og processen, men hvordan har du det egentlig med gnaver? Altså, der er jo mange, der ikke kan klare at være i nærheden af dem. Det er ikke sådan, kan du godt? Ja, det er jo en del af træningen, ikke? Så lærer vi, hvordan vi samler dem op, ikke? Og... Vidste du det inden? Eller er det noget, NASA har lært dig? Det er noget, jeg har lært af ESA og NASA, De har lært dig at håndtere mus. Ja. Det er faktisk... Det er helt... du er virkelig en altmulig mand, ikke? Ja, fordi ja. Det er jo, altså, netop nu taler vi om dagens schema, ikke? Det kan sagtens være, at der står der, du har 2 timer med musen i dag, og så
efter det, så skal du ud og reparere toilettet, fordi det gik ikke stykker i går. Ikke? Så det vil jeg... og så skulle du aftensmad, så skulle du træne. Okay, prøv, lad os bare lige tage den. Det, vi havde egentlig lagt det til sidst i det her kaotiske interview, som man havde siddet inde ved det. Det med... Ja, toilet. Toilettur, ikke også? Det spiller lige ned i dansk humor. Altså, hvad gør I? Hvad? Kan du ikke bare lige... Hvordan fungerer det? Det er jo også bøvl. Uden tømmekraft? Det er det. Altså, først og fremmest er det jo sådan lidt specielt toilet, for vi kan ikke skylde det med vand. Så det er det er lufttryk, som man tænder fra sådan en luftpumpe, ikke? Som så forsøger at suge ting. Skyder det ud? Nej, det gør det ikke. Det gør vi ikke. Hvorfor? Gud, det vil jo ikke flyve væk. Så vil den bare hænge derude foran vinduet, ikke? Nej, det vil også være åndssvagt. Det kan jeg godt se. Så det gør vi ikke. Og så skiller vi så også det våde fra det tørre, ikke? Fordi urin, det renser vi så, og så drikker vi det næste dag, ikke? Så. I beholder det hele, og det kommer med ned? Det kommer ned. Altså afføringen, det bliver kompaktet, ikke? Og så bliver det brændt op i atmosfæren, og et af de her forsyningsfartøjer så det kommer med, der kommer ubemandede forsyningsfartøjer hele tiden deroppe med mad og proviant. Og de tager med retur? Ja, de tager så alt affald med retur, og så har de ikke noget varmeskjold på, og så brænder de op i atmosfæren. Okay. Ja. Så nogle gange, når du ser sådan et stjerneskud, så kan det godt være... Så er det faktisk afføring fra et halvt års ISS. Okay, det er jo fuldstændig vand. Det tager lidt af magien af. Det lyder helt mærkeligt, det her, og det er jo uden relevans overhovedet. Men i 2018, der sejlede jeg over Atlanten, og der var på et tidspunkt, hvor kokken Gorm, som ellers gjorde det glimrende, det er også svært med mad efter nogle dage, og der skulle jeg på toilet, og det var højsø og 18 sekundmeter. Og der kan jeg faktisk huske, at jeg tænkte på at gå vide, fordi det her virker som det mest umulige toiletbesøg i verdensstøjen. Kan vide, hvordan det er i rummet, men der er jo ikke højsø i rummet. Nej, altså forskellen er så, eller en af udfordringerne er, at der er jo ikke noget tyngdekraft til ligesom at hjælpe, så du skal presse lidt mere, end hvad du er vant til. Okay. Ja. Og det kan godt nogle gange, så skal man presse ret meget. Og så er det ikke altid garanteret, at det slipper, så det er også en god idé at tage en handske på, så du ligesom kan hjælpe, hvis det bliver nødvendigt. Det kan det også være hernede. Jeg skulle til at sige, det ligesom derhjemme. Det kan det også være hernede. Og så i forhold til skylden i problemet, så at sige, nu var det Torsten, der vandt kokkedelen, det kulinariske. Har du været ude og, det ved jeg ikke, bede Geranium Rasmus Kofod om at komme i gang og fryse tørre 30 retter? Hvem skal stå for maden? Har du noget det skal, det skal Torsten igen. Igen? Torsten får lov igen? Ja, han var genvalg. Så fremover. Jamen, det har han helt sikkert. Har I snakket om menuen, altså ligesom til et bryllup? Ja, han vil... Jamen, han har en masse fantastiske idéer. Men han vil fokusere på igen det her Space Rock chokolade, hvor han vil prøve at lave noget rigtig, rigtig sundt. Chokolade fuld af energi og nogle barer, og så har han vist også nogle andre overraskelser. Hjælper du så med sådan det lavpraktiske, altså det tekniske, hvad der kan lade sig gøre derop og sådan noget? Eller er det bare, ved Torsten det, fordi han er en god kok? Jamen han er, altså efter, han er fantastisk. Han er virkelig, virkelig interesseret i rumfart. Han har også holdt en rigtig spændende TED-talk om, hvordan man laver mad på en Mars-mission for eksempel. Hvorfor er jeg gået glip af alt det her? Det forstår jeg heller ikke. Det giver ingen mening. Torsten så han er så beskeden, han har slet ikke... Altså, nej, det burde være et kæmpe skilt med restauranten. Det sørger vi for. Jamen, han har alle mulige idéer om, hvad du kan... Altså i fremtiden også, hvad du kan dyrke i rummet, ikke? Så, så du har lidt frisk mad i hvert fald. Er det noget af det, I også forsker i, det her med missioner, som måske kommer om 5, 10, 15, 20 år? Altså, ja, det handler meget om at bruge rumstationen netop på at forberede os på fremtiden, ikke? Så det handler også om at udvikle teknologi, som vi kan bruge, når vi skal tilbage til månen inden for de næste 4-5 år. Og så videre til Mars. Ikke? Så vi har jo også eksperimenter, hvor vi dyrker blandt andet salat, og chili har de lige dyrket derop. Okay, altså på ISS? Ja. Okay, så I nærmer jer lidt. Og så hvis vi er heldige, så får vi lov til at spise noget af det. Ikke? Okay. Og så er der måske nogle astronauter, som stjæler et par frø, ikke? Og så forsøger de at dyrke noget ind i deres. Så hvis der kommer noget til salg på eBay inden længe, altså Space Chilis, så skal man bare slå til. Er det ikke? Altså det er jo sådan lidt Matt Damon i The Martian-agtigt der med kartofler. Ja, han møffer med kartofler og det hele. Kartofler, er det noget, det har vi så ikke prøvet. Vi har prøvet, jeg tror, salat, chili og så nogle blomster selvfølgelig også, fordi det er også noget, altså... Kartoflen er sgu også kedelig. Altså det vil jeg sige. Jamen det kan meget, men du kan ikke få tyrestart op. Men jeg ved heller ikke, Kent, om du... Altså, vi har jo ikke jord på rumstationen. Det havde han så på Mars, ikke? For der var noget tyngdekraft. Angiveligt. Så ja. Vil du tage det op? Til Mars? Ja. Altså, Mars er sindssygt spændende, så jeg kunne godt tænke mig det. Det er selvfølgelig noget helt andet, ikke? Vi taler om en mission på 2 eller 3 år.
Har I taget den ved middagsbordet derhjemme? Nej, fordi det er jo stadigvæk så hypotetisk, ikke? Så der er ingen grund til at, at gøre en dårlig stemning. Du har ikke fisket efter det på LinkedIn endnu, eller et eller andet med, måske? Den kender Peter meget godt. Hvis der er noget, som ligger, som er lidt en option, men det vil være noget bøvl derhjemme, så venter man med at tage den til den. Ja, man kan lige så godt vente til, man ved med 100%, at man skal afsted, ikke? Vi har en lektor ude på Dark Cosmology Center herude, der uden at blinke, da vi spurgte ham om det samme, sagde, hvis budet kom. Ja. Ja. Jeg har forplantet mig, jeg er glad, jeg har klappet den af derhjemme. Ja. Det står ikke til skabskontrakten, men jeg ved ikke. Det vil... Jamen, jeg vil også sige, hvis altså, når mine børn en dag bliver voksen, så vil jeg også gøre det, altså uden tvivl. I øjeblikket er de jo været 3-5 og 8, ikke? Så det er sådan lidt svært pludselig at være væk 3 år, vil jeg sige. Men... Ja, det er lidt hissigt. Ja. Hvordan snakker du med dine børn om det her? Altså, jeg tænker, det er jo relativt anderledes end alle andres arbejde. Ja, men de er ikke imponeret, vel? Jeg er jo bare far. Det er det, der er så altså, fedt med dine børn. Ja, de synes motor milde, ikke? Hun er så sej, fordi hun kører monster trucks og brandbiler og politibiler. Ja, det er jo kun en raket, jeg skal op i, ikke? Altså, det er jo ingenting. Biler kan bare et eller andet, men altså... Ja, så det er motormille, og så astronaut. Ja. Klart. Prøv at vi er så forbandet heldige at have en nu levende dansk astronaut, der har været i rummet og skal derop igen. Vi er så glade for det, at de har fået skudt dig afsted første omgang og anden omgang, Andreas. Jamen, det er også. Vi skal nok lade dig løbe. Jeg kunne forestille mig, at der er et ret Du kører også med minutplanen her, når du er i Danmark. Isa og Nasa, de har bare den der kørende, den står her om bagved. Abort. Aftenshowet, god aften Danmark, politikken, dem alle sammen. Hvor mange gange, hvor du svarede på de samme spørgsmål, når du endelig stiller dig selv til rådighed? Er det sådan ved at være lidt en automattale nogle gange? Jeg vil sige, det er første gang, hvor der er nogen, der har lavet mad til det, så det synes jeg, det er et stort plus. Det er tak til Emil. Ja, tak for mad, og god mad. Dejligt. Var det nogenlunde, hvis du skal hot sauce, kan man have det med i dragten, eller? De sender jo alting sådan noget op til en. Også tøjet, ikke? Altså igen, når vi taler om, alt er tilrettelagt. Altså, der er jo regler for, hvor mange dage, du skal have underbukser på, ikke? Det er 3 dage per underbuks. En t-shirt skal du have på i en uge. Du har været en sweater til 3 måneder, ikke? Og et par bukser til en måned. Alt. Fordi så det er slet ikke ligesom, når man pakker til charterferie, hvor man pakker til 6-7 uger for at være sted 5 dage? Nej. Alt bliver gjort for en, for du kan ikke bare tage, hvad du vil med. Vi har ikke vaskemaskine, så vi kan ikke vaske tøj. Så tøjet bliver bare smidt ud. Må du have noget som helst sådan personlig ejendel med, eller sådan noget? Eller er det så stramt? Halvandet kilo. Halvandet kilo? Ja. Åbner døren, så er jo på klem for en flaske af det helt gode. Jeg siger altså bare. Men alt skal jo godkendes, ikke? Og du får ikke lov til at pakke dig selv. Det er jo ikke sådan, jeg har taget en egen kuffert med. Det må du ikke kigge i. Nej, det behøver ikke kigge i. Den her, jeg har vejet den. Den er 1,5 kilo. Lad være med at kigge. Lyder som om, det er Ryanair, der står for turene deroppe. Er der noget som helst, der kan gøre, sådan politisk, der gør, at du ikke kommer afsted? Eller er det rent skær helbred, at hvis du bare ser lige så skarp ud som i dag, næste år, så er du afsted? Altså, der er jo selvfølgelig en mulighed for, at der sker en katastrofe for broen på solen i morgen, ikke? Altså, og så stopper projektet. Det vil være dumt at flyve op. Og det samme, jeg kunne sætte mig op på cyklen, ikke? Og falde af og brække hoften, og så er det også... Men hvis vi ser bort fra... Nej, det er jeg ikke, men... Må du det? Er der sådan ligesom professionel fodboldspiller, må du tage på skiferie? Det må du vel ikke? Nej, ikke så længe jeg forbereder mig på en mission. Så må jeg for eksempel ikke stå på ski. Jeg må heller ikke spille basketball. Altså, der er sådan en liste af ting, jeg ikke må lide. Er du en basketmand? Ja, det har jeg gjort spillet meget, ja. Er det din sport? Ja, det var det, indtil jeg så skiftede over til rugby. Nu vil jeg sige, nu er det sådan... Rugby, ja. Det må også være på listen. Det er selv ikke på listen, fordi det er forsæt, at de så ikke er noget, vi er. Det lyder alt for uforsvarligt, til man får lov at blive sådan noget. Rugby? Ja. Okay, men så er det jo et jern. Altså, så kan du se folk over i hoftehøjde. Nej, altså, jeg er ikke, altså ikke på så højt niveau har jeg jo ikke spillet. Ikke? Det er jo sådan mere sådan hygge-rugby. Men det gør stadig ondt. Hygge-rugby! Det har aldrig været hyggeligt. Vanvittig fed sport ser det ud til. Jeg har ikke selv til at prøve, men hyggelig. Ja, men altså, man siger jo, rugby fortsætter med tredje halvleg i baren, ikke? Så... Ja, de virker som meget maskulin sportsgren. Okay, men det vil sige, hvis ikke der sker noget uforudset, og det er der ingen, der håber på, så er den ligesom... Billetten er købt, og det er jo august næste år, ikke? Så der er under et år til. Ja. Og vi er fuld gang i med træning og forberedelser. Ja. Hvordan fungerer det, da du fik det at vide? Altså får man bare en mail, Andreas, det bliver dig igen. God tur. Ej, det er jo sådan en proces, ikke? Så det er ikke sådan, man får et telefonopkald, og nu skal man sidde. Man får sådan at vide, jamen vi regner med, at det bliver dig næste år, ikke? Altså der er jo, i Europa er vi jo kun 5 eller 6 astronauter, så jeg kunne sådan regne ud, at nu flyver han igen, og nu flyver hun, og så er der kun mig tilbage, så nu må det snart blive min tur. Så det nærmer sig. Ja, så siger min chef, okay, nu,
vi håber på, at du kan komme afsted om et års tid, eller her næste gang, der er en, ja. Der er en, en ledig plads, ikke? Og så får jeg at vide, at mit navn er blevet indstillet, fordi det skal selvfølgelig godkendes af alle partnerne bag rumstationsprojektet, så ikke kun ESA, men NASA skal for eksempel også godkende det. Ikke? Og så de kunne veto dig, hvis de synes, du havde været en skidring? Ja, i teorien kunne de jo godt, ikke? Altså, det, alle USA kan lidt veto det, de vil, ja, mit indtryk her efter 37 Men russerne er jo også en del af det, så de skal også godkende det. Ikke? Og så, ja, og så man siger, på et tidspunkt så fik jeg at vide, okay, nu går du i gang med træning til januar, ikke? Og så vidste jeg, okay, nu er det så faldet på plads. Nu gælder det. Ja. Og så det sidste, det var så, at det skulle offentliggøres. Ja. Ikke? Fordi indtil det blev offentliggjort, så kan så de jo altid... Og så putter med det. Ja, men så snart det blev offentliggjort i marts i Danmark, så er det ligesom lidt sværere at trække i land igen. Ikke? Så skal de ud med en længere forklaring med, hvorfor jeg pludselig ikke skal i rummet. Så, det var ligesom den sidste brik, jeg gik og ventede på, det var offentliggørelsen. Det ville være katastrofalt for den nationale selvfølelse, hvis du ikke skulle i rummet nu. Det skal du vide. Ikke for at stresse dig. Det er ikke en mulighed. Hele nationens stolthed, den står før med dig, Andreas. Jamen, jeg pakker mig ind i vat. Ja, det er du nødt til. Jeg tænker, at mental forberedelse er vel næsten lige så meget som det fysiske. Du må blive testet, undskyld mig, i hoved og røv, mental og stresstest og sådan noget. Jamen, det er sådan mere under udvælgelsen, ikke? Altså, når man søger ind som astronaut, så kører der jo en udvælgelsesproces, der varer et helt år. Du har du clearance, så at sige. Okay. Og så kan man sige, og så er der så noget løbende, noget træning undervejs, så vi skal blandt andet også, altså det hold, jeg skal afsted med, vi skal for eksempel på sådan en overlevelsestur i en isoleret uge, ikke? Sammen. Ja, okay. For ligesom at ryste os lidt sammen. Ikke fordi det så meget har med overlevelse at gøre, men netop bare for at skabe nogle tætte bånd mellem os, ikke? Give os chance for at lære hinanden lidt bedre at kende. Det er overvåget undervejs der, sådan lidt Big Brother. Nej, fordi igen, så snart du har for mange psykologer med, ikke, så ændrer du også adfærd, fordi så ved du, du bliver overvåget. Så det handler mere om at give os en mulighed for at komme ud og opleve noget og lære hinanden at kende, ikke? Altså skabe et godt venskab. Ved du, hvem du skal afsted med? Ja, det gør jeg sådan set. Ja. Så på Dragon rumskibet er vi jo 4. Og der skal jeg afsted med en NASA-astronaut, der hedder Jasmine Mokbelli, som skal være commander, hvor jeg skal være pilot. Og så skal vi have en japansk astronaut med, Satoshi. Fantastisk. Og så har vi så et 4. ledigt sæde, hvor vi stadigvæk venter og finder ud af, hvem der skal være den 4. person på Dragon rumskibet. Så. Nej, men den er lukket. Jasmine? Ja. Dame astronaut? Ja. Super og sej. Commander? Ja. Hun der er ligestilling i rummet? Det er der. Hun er kæmpe hun breaking. Er, militær testpilot for helikopter. Hun er sindssygt sej, har været i krig og alt muligt. Benhårdt. Lyder som hende fra Space Force. Ja, og så en japaner. Ja, det er jo også vidunder. Jeg vil håbe på, han også har mad med. Ja, jamen, det har han også. Så det, ja. Hvis jeg kunne vælge, jeg vil selvfølgelig, Andreas, klart nogle japanere med i rummet. Altså, de er meget pligtopfyldende, er mit indtryk. De slår mig. Er der sådan... Er der meget forskel på sådan kulturen, eller er, fordi I er ligesom har været igennem så vildt et forløb, inden nej, I ligesom er hen, hvor I er, så er I lidt den samme person? Altså til dels, ikke? Men altså, der er jo stadigvæk kulturelle forskelle, ikke? Og det er jo også en af de grunde til, at vi fokuserer meget på kommunikation og samarbejde, netop for at lære lidt om hinandens kultur og vide, hvordan reagerer vi under stress, ikke? Og hvordan taler vi? Fordi der er selvfølgelig især med japansk kultur, der er jo stor forskel, ikke? Altså, det er det mest kakelakvand, jeg har været. Det er vidunderligt, men helt verden på hovedet. Ja. Og så skal der bukkes derop, helt til det bliver kæmpe bøvl for den japanske astronaut. Jeg tænker bare, at de er gode i rummet. Altså, det tror jeg også. Ja. Og så udover os 4, eller 3 plus 1 ukendt, så er der så også 3, der er kommet op med Soyuz, ikke? Så vi bliver 7 deroppe. Ja. Og det er så jer 7, der er der et halvt år? Ja, altså 3 af dem bliver så skiftet ud halvvejs, ikke? Så... Okay. Der er 3, der, når vi ankommer, og så og efter et par måneder, så rejser de hjem, og så kommer der 3 nye. Og det samme, så man bliver sådan skiftet ud lidt efter lidt. Ikke? Det er sådan løbende. Ja. Okay. Så sådan i løbet af sådan et halvt år, hvor du er der, hvor mange gange kommer der besøg fra jorden? Er det bare en enkelt gang, der så kommer nogen? Ja, eller? Der kommer så en Soyuz med et nyt hold halvvejs igennem, og så der en uge eller to uger, inden vi skal hjem, så kommer der så en ny Dragon. Ikke? Så okay. Når der kommer lige sådan en periode, hvor vi er måske 11 ombord på rumstationen, ikke? Og så ved man, at vi jo ikke... Altså, det kan også være, at der kommer nogle flere af de her private missioner. Ja. Vi havde jo her for et halvt års tid siden sådan en privat mission med 4. Eller det var så en tidligere, nu pensioneret NASA-astronaut, og så 3 turister eller
milliardærer. Rige mennesker. Ja. Okay, så du skal holde jul i rummet simpelthen med en masse mennesker? Det skal jeg. Jul og nytår og fødselsdag. Ja. Alt. Glædelig jul, godt nytår, tillykke med fødselsdagen. Så var jeg den første til at lave et hat-trick der. Jeg blev nødt til lige at, fordi det er godt. Jeg synes, heller det smagte spist. Ja, glimrende. Det kan være, at vi må få nogle flere på grillen. Ja. Tak, og så skal vi have spejt løs. Ja. Andreas, tusind tak, fordi tusind vi tak. Må snakke med dig. Stor fornøjelse. Lidt. Det var hyggeligt, og rigtig god tur. Held og lykke. Og jamen, tusind tak. Igen. Når jeg sidder og spiser min posemad og dåsemad, så vil jeg tænke tilbage på på, hvor godt det kan smage. Ja. Ja, helt klart. Sæt lige verdens tungeste dødløft eller andet op. Altså, de der Instagram personlige trænere, de er alligevel så dumme, de fatter ikke det i rummet. De tænker bare, wow! Fedt sted, fed garage, han har. Fedt gym, mand. Der skal... Mig selv inklusiv. Ja. Bare rolig. Det skal også lige løs. Igen, jeg ved, du har travlt program, mand, Andreas. Vi kan tage sådan lidt sofaturen til rummet, hvis du vil, op i kuplen, hvis du har lyst. Den er blevet... nok sat i stand siden sidst du var der, kunne jeg forestille mig. For en, altså næsten prisen for en tur til rummet. Og jeg vil sige, der er ikke nogen G-kræfter involveret, men man kan meget hurtigt blive svimmel. Altså det er en overvældende simulering af det univers, vi kender, og man kan tage til Mælkevejen på 20 sekunder. Og, så vi kan... Du er velkommen. Vi har front row seats. Og også gerne tage ind til rumafdelingen ved Udenrigsministeriet. Jeg ved ikke, hvad programmet byder på, men det er nu meget fedt. De her tacos er også ret fede. Tak for mad, Emil. Ja, velkommen. Stor fornøjelse. Super lækker. Så vi stor pris på. Det havde været dejligt, hvis det var vægtløst, så man ikke tabte ting. Det bare hang i luften. Jeg stod også og tænkte, om det var sådan lidt majestætsfornærmelse at lade kongerigets eneste astronaut stå og spise med fingrene uden tallerken. Men det kan jeg forstå, det er jo det, du er vant til. Det er jo også en del af træningen næsten der, hvis du tager tyngdekraften væk. Ja, ja. Ingen tallerken. Men så på den anden side, så... Der hvor vi spiser, det hedder Node 1, det er et af modulerne. Er det et fedt modul? Nej, det er, fordi det er lidt ulækkert, fordi der er netop sådan ketchup... På væggene? På væggene, på loftet. Det er børneværelset. Har du et yndlingsmodul deroppe? Ja, det er kupola, vores vindue. Det her, det er sådan, ja, det er en kuppel. En halvkuppel, der består af 7 vinduer, som du kan sidde ned i og så kigge ned på jorden. Det er ligesom virkelig. At få hotelværelse med havudsigt i stedet for haveudsigt. Ja. Det er det gode. Mm-hmm. Er der nogen, der bor der, eller er det oppe? Nej, det er kun et vindue. Så. Har du taget en lur der nogensinde? Nej, for hvorfor skulle man spille tiden ved at sove, når man kan kigge ud af vinduet, ikke? Ja. Kig, til man falder i søvn? Ja. Ej, for vildt. Kan man se den kinesiske mur, eller er det bare pis? Du kan ikke se den kinesiske mur med det blotte øje. Du kan ikke se nogen menneskeskabte, noget menneskeskabt med det blotte. Ingenting? Nej. Suezkanalen? Nej, ikke. Altså, du ved selvfølgelig, hvor den er, ikke? Men det, du kan se... Nå, det er selvfølgelig vejarbejde på Fyn. Det kan man se, for det har bare været der fucking altid. Ja. Altså, så sindssygt. Jeg er lige kommet kørt over Fyn, og jeg har faldet og svoglet hele vejen. Ja, om det er glad. Så du er trods alt kun menneske. Det er jo... Useriøst, ikke er et spor til dig. Men det, du kan se... du kan se den om natten, så kan du se den demilitariserede zone mellem Nord- og Sydkorea, fordi den er lyst op. Så du ser hele den her linje tværs over den koreanske halvø. Og så om natten, så kan du selvfølgelig se alle store byerne, ikke? De bliver selvfølgelig også lyst op. Det må se så sindssygt ud. Ja. Var det ikke vildt første gang, du sad der i det der rode og sad og kiggede ned? Jo, altså der er jo så mange ting. Der er jo også nordlys, ikke? Altså vi ser de mest fantastiske nordlys deroppe fra. Okay. Ikke kun de grønne, som vi kender det, men der er så også røde nordlys på toppen. Royalis og det der. Jeg så den. Det var nok billeder op fra ISS, eller i hvert fald forrummet en nattid af verden, for at illustrere urbaniseringen. Fordi man hører tit, overbefolkningen viser mange mennesker. Jeg læste en ret spændende artikel om, at vi er forsvindende få mennesker på jorden. At vi bor, mennesker har bosat sig så mærkeligt, og sådan det der med, hvor meget plads der er i mange lande. Altså, hvor sådan, og det er nemt at se om natten fra rummet, fordi du kan netop se de der lysudbrud, hvor du bare tænker, nå okay. Ja. Det er der 80% af Indien har bosat sig. Men det er jo typisk, hvor der så også er ressourcer, ikke? Fordi du også ser, det er for eksempel Egypten. Der ser du alle lysene langs Nilen. Og går du bare nogle få kilometer til højre eller venstre for Nilen, så er der jo fuldstændig mørkt, for der er jo heller ikke så beboeligt, ikke? Altså, der er bare fuld ørken. Vi har været i Sinai-ørken, der var... Der havde jeg også taget Nilen ind i dag. Der var meget lidt lys. Jamen, så er vi her. Plantaret simpelthen lige over, hvor vi sidder. Ja. Og med kuplen. Hvis nu vi satte en stor Dragon-raket her, hvor flyver man så hen for at ramme rumstationen?
Og så flyver, er det bare op? Ja, jeg tror ikke, forureningen vil blive værre ved en Dragon-opsendelse her, i forhold til det hos Andersens Boulevard. Den er hård i forvejen. Altså det, der er vigtigt, du skal ind i samme bane, så det vil sige, du skal skyde op. Hvad er breddegraden her i København? Er det 51? Er den over 51? Er den 55? Måske 56. Hvem ved det? Ja, jeg vil gerne sige tak for, at du spørger mig, som om der er en chance i helvede, for jeg ved det. Okay. Den større ros får jeg ikke i år. Tak. Det, der er vigtigt, det er så, at vi skyder ind i en bane, der hælder med 51,6 grader til ækvator, for det er den bane, rumstationen ligger i. Ja, det ved alle. Ja. Peter, er der noget med, hvordan man får fart på raketten her? Ja, nu ved jeg ikke, hvordan Andreas plejer at gøre det, men jeg plejer lige at trykke på A en gang. Så plejer den at... Rigtigt, så kommer lidt mere, mere fart på. Hvor langt tager turen fra, når du ligger, og der bliver talt ned, 10-8, liftoff, og så til du er der på rumstationen? Hvor lang er turen? Lidt over 8,5 minutter. Ej, ikke til rumstationen, undskyld, til kredsløb. Til at vi er i rummet, til raketten er slukket. 8,5 minutter, så er man i rummet? Ja, så er vi cirka 200 km oppe i kredsløbet og vægtløse. Og så er der så nogle... Altså, så er der selvfølgelig en masse sikkerhedsprocedurer om, hvordan vi nærmer os rumstationen. Det hurtigste, det er blevet gjort på, tror jeg, er 1,5 eller 2 timer. Men det kan også tage meget længere tid. Altså, for mig i 2015 tog det jo 53 timer, så det var en lang, kedelig tur. Ja, okay. Var du vågen hele tiden? Nej, vi sov også. Trolig en lur. Ja, en gang imellem. Men det var... 53 timer er med en lang tur. Ja, altså, det er sådan underligt at sige, at man kan kede sig, når man er i rummet, ikke? Men bare sidde i kapslen i 53 timer. Ja, det er jo det modsatte af rumstationen. Der er man rimelig meget i sit sæde. Man kan kede sig alle steder. Ja, du kan løsne sikkerhedsbæltet og svæve op, ikke? Og strække benene lidt, men der er ikke så meget at lave, nej. Får man propper ørerne på vej op? Det gør du ikke, fordi vi holder jo samme tryk som på jorden. Ja, også ombord på rumstationen. Hvor fanden kan de ikke, det er et fly? Det kan de jo sådan set også, men så skal de bygge skroget tykkere for at modstå det større trykforskel. Og så tror jeg også, der er nogle andre grunde til det. Men altså, de kunne jo sagtens, det er bare et valg, at de sætter trykket. Jeg tror, de sætter trykket til, nej, det kan jeg ikke engang huske, men... 1800 meter eller sådan noget. 2200 meter, ja. Det burde de lave om straks. Den er så givet videre til Boring og alle de andre legender. Er vi ved at være der, Esben? Jamen, jeg synes, den går så langsomt, den her raket. Det er altså ikke 26.000 km i... Andreas, hvor bor du? Vi er jo... nu er vi her. Ikke? Altså, vi er jo i rummet. Rumstationen er ikke længere væk end det her. Okay. Så styrer dig. Er jorden så stor, når man... Ja. Den her idé om, at du kan se jorden som sådan en kugle ud gennem vinduet, det var kun Apollo-astronauten, der kunne det. Fordi de kom så langt væk? Ja, der skal du altså... tusindvis af kilometer ud, altså ud mod månen. Ikke? Altså, vi er kun 400 km over jorden, og det er så tæt, at jorden er så stor, at hvis du bare kigger ud af et enkelt vindue, ofte kan du ikke engang genkende, hvad der du kigger på, fordi du ser bare, du ser bare noget... Det er noget ørken et eller andet sted. Formentlig Rusland, jo. Det fylder ret meget. Hvor er ISS? Men så på grund af... Hvor er hvad? ISS? Ja, Esben. Du skal fra A til B, jo. Ja. Det kan være den på den anden side. Og ingen, der skulle tisse. Der er ingen grund til, at du stopper her. Det er helt umuligt at finde. Okay, men den eneste grund til, at vi ligesom kan få kan få den oplevelse, som Apollo-astronauten havde ved at se jorden som sådan en kugle, det er takket være cupola, som er vores vinduesmodul. Det er sådan en halvkuppel, der består af 7 vinduer med et stort centralt vindue og så 6 vinduer rundt omkring, som du kan sådan kigge ud til siderne, ikke? Så du kan se kanterne af jorden. Og så får du en fornemmelse af, at du sidder og kigger ned på hele vores planet. Hvor lang tid tager en tur rundt, har han sagt? Halvanden time. Så okay. Halvanden time, ja. Du må kunne lægge det puslespil hurtigt efterhånden. Altså, man får set jorden fra nogle ret vilde vinkler, tænker jeg. Det gør man. Er der noget sted, der er federe at kigge på end andre? Findes der et røvsygt kontinent set fra rummet? Ja, altså... Europa det måske lidt. Ja, fordi kontrasten i farverne, fordi det er sådan grønt og blåt. Det, der er flottest at se, det er for eksempel Nordafrika med det røde hav. Ikke? Så du har det blå vand, og så det orange-røde farve for sandet, ikke? Og de hvide skyer. Det er utroligt flot. Stor sejr til Nordafrika her. Jeg ved ikke, hvordan det går med at finde den rumstation. Det er jo lidt sådan en nål i en høstak.
Nej, det holder den ikke. Altså den er jo sådan som jo indenfor, du skal ikke for langt sydpå heller. Nej, heller ikke for langt sydpå. Okay, så vi er sådan lidt ækvatoragtige. Men altså, hvad mener du, hvordan vil du lede efter den? Jamen, ja, hvis Fynbo holder ikke sådan nogenlunde samme bane rundt om jorden, eller ISS jo. Holder samme bane rundt om jorden. Jeg prøver bare at få Esben til at se dårligt ud. Jamen, det er, og det går godt. Det har succeeded 10 years. Jamen, er vi sikre på, at der er en rumstation? Nej, men det... Camilla, der er en rumstation, ikke? Jo, der er en rumstation. Og du vil kunne finde den lige med det samme? Jeg kan godt finde den. For helvede. Skal du få Gud ved, jeg skal have hjælp. Ja, jeg skal have hjælp. En mere kompetent kvinde. Ja. Og det er kun fair. Så, har du overtaget nu, Camilla? Ja. Jeg kan godt mærke det. Det kan vel også ske for jer, at I bliver sat på autopilot nede for Houston af, hvis I er for dårlige, ikke? Jo, jo. Altså det. Ej, det er jo det er også fair nok. Har I prøvet det? Full disclosure, selvfølgelig. Ej, altså, det er jo altid på autopilot. Det er kun, hvis der er noget, der går galt. Er I blevet taget fra bestandningen deroppe? Sådan nej, hvis, der er noget, hvis nu computeren crasher, så overtager vi med okay, styring. Så kører de bare. Ja, der var den. Ah, okay. Jamen, se hvor tæt vi er på jorden, ikke? Okay, og det er simpelthen så tæt, man er på. Tak, Camilla. Nej, hvor vildt. Kæmpe tak, Camilla. Okay, kan vi få en lille altså guided tur? Ja, kender du typen. Hvem bor her? Hvor bor du henne? Ja, hvor siger du, hvor lander man henne, når man kommer? Er det herude, hvor... Nej, så til venstre, der har vi forenden. Ja. Til højre har vi bagenden. Ja. Så det vil sige, det der på den her model er sådan hvid i farven, det er den russiske halvdel af rumstationen. Ja, og så det der er gråt, det er... de amerikanske, europæiske og japanske moduler. Ja. Så forrest og så til venstre, eller øverst her, der har vi det europæiske laboratorium, der hedder Columbus. Ja. Forrest til højre med den der underlige platform. Ja, præcis. Det er det japanske laboratorium. Og den har sådan nogle Lego-klodsdukker på. Ja, netop. Det hedder Kibo, det er det japanske modul. Kibo. Og så inde i midten, der har vi så de amerikanske moduler med Node 2, og så Destiny Laboratory Node 1. Og så Node 3 ud til højre. Hvor er det fede rum? Det med vinduerne? Det med vinduerne, det kan vi ikke rigtig se. Det sidder på Node 3 okay. På bunden, så vi er lige på den forkerte side af rumstationen nu. Er det der, man dokker? Nede i bunden? Jamen, der er forskellige steder at dokke, så Dragon, som jeg skal flyve med næste gang, den dokker allerforrest. Okay. Ja, på tuden? Ja, på tuden netop, eller lige på toppen af tuden, mens de russiske Soyuz rumskib, de dokker på den russiske halvdel. Okay. Er det et bøvl, at man har delt det så meget op, eller fungerer det sammen? Det virker sådan lidt koldkrigsagtigt med altså russerne her, vesten der. Men det er jo et resultat af koldkrigen, kan man sige. Ikke? Fordi amerikanerne, de startede med, eller russerne, Sovjetunionen, startede jo med deres Mir-rumstation, som de så havde planer om at opgradere til en efterfølgende, som de kaldte Mir-2. Ja. Samtidig så arbejdede amerikanerne på Space Station Freedom, som så blev skaleret ned til noget, de kaldte Space Station Alpha. Og så i 1992, da Bill Clinton blev præsident, så blev der så truffet en beslutning om, at Rusland og Amerika skulle samarbejde. Og så tog amerikanerne Space Station Alpha, russerne tog Mir-2, og så fandt de en eller anden smart måde at skrue dem sammen på i midten. Så det er simpelthen Mir-2 i princippet? Ja, der er nogle af de moduler, som de ville have brugt til Mir-2, blev så brugt på... Og lige for at få skala fra snude, fra den russiske ende til den amerikanske cirka snude. Cirka 80 meter. Cirka 80 meter? 80 okay. Meter? Ja. Det kan hold øst. Hold vest. Jeg gad godt at se et hammerslag udgave på ISS. De skyder så meget forbi. Ja, det gør de altid. 4,6 millioner. Ja, men det er fantastisk, fordi bare et lille bitte skub, ikke, og så flyver du 80 meter ned gennem rumstationen, og så kan du lege Superman. Er der ligesom den korridor, altså er der en... Ja, altså der er lige sådan et knæk i midten. Okay. Men du kan sagtens flyve igennem, ja. Den der lidt gyldetangsagtige cylinder, der er lige foran os her opad. Opad, ja. Hvad er der der? Den er der faktisk ikke mere. Okay. Fordi det bruger vi nu til også at koble Dragon på. Så jeg sagde, at Dragon kan kobles på to steder, enten på forenden, eller også der, hvor den der... Der var cylinderen der. Ja. Han er bare, de er løbet med det, SpaceX, med den Dragon der, er den, altså... Der kommer så også Boeing, forhåbentlig her i løbet af næste år, er de også i stand til at sende astronauter op til rumstationen. Og så de vil også være med nu? Ja, så, nej, men det var de, har de været fra starten. NASA valgte både Boeing og SpaceX, så man havde to muligheder. Okay. Også fordi man ikke var sikker på, hvor lang tid det ville tage. Jeg har haft et bøvl med de 737 Max der. Har du nogensinde set eller været i nærheden af en moonraker, en bevaret moonraker?
En bevaret hvad? Jamen den der, den gamle, den der, der lå ovenpå, altså den gamle rum, det gamle rumskib. Den der var ovenpå den hvide. Fly, Moonrakeren. Ja, hvad hed den? Den, altså, den rumfærgen? Orange, ja, rumfærgen. Den orange, ja. Der. Hed den ikke Moonraker? Nej, ikke, rumfærgen. Det var kun i Bond-filmen, eller? Det kan godt være. Den hedder, hvad for, det er bare en rumfærge. Du tænker rumfærgen, der flyver. Ja, ja, præcis. Ja. Altså, hvor Challenger eksploderer, for eksempel. Ja, præcis. Ja, præcis. Ja, ja. Den, der sad ovenpå en jumbojet, eller? Ja, ja. Eller, hvis de skulle flyve den tilbage til Kennedy Space Center, eller hvis den var landet i, for eksempel i Edwards. Har du været inde i den? Altså kun eller sådan set den. Ja, ja, ja. Der er jo en, de har fået en af dem på Kennedy Space Center i deres besøgscenter. Ja. Og de har lavet en fantastisk udstilling, virkelig, virkelig flot, hvor den hænger. Ja, der skal vi over. Jamen, det er virkelig. Jeg tænker bare, fordi jeg har måske... Og det er kæmpestor. Jeg har en idé kæmpe, om, at det må... Stor. De her moduler kunne være inde i, hvad man siger, bagsmækken. Ja, den, ikke? Og den kunne åbne op i det. Ja, ja. Men ja, det er det, jeg vil frem til, nemlig... Nu hedder den så ikke Moonraker, det er lidt tæppefald for mig, men er det ikke sådan lidt ligesom... Det er den originale influencer. Altså, det er sådan E-typen, det er sådan en gammel klassiker. Står man som sådan nutidig astronaut og tænker... I stjernepsykopater, I to hende steder i den der, eller hvordan ser man på den nu hvor du skal til at op i sådan en Falcon? Jamen altså, ideen bag rumfærgen var jo rigtig nok, ikke? Det var jo et forsøg på at skabe en genbrugelig, et genbrugeligt rumskib. Præcis ligesom Dragon, ikke? Ja. Teknologien var der så bare ikke. Det viste sig, at det var alt for dyrt, tog alt for lang tid at sætte den i stand igen, efter den havde været i rummet, ikke? Man skulle bruge... Jeg ved ikke, hvor mange hundredvis af timer på at manuelt inspicere alle de her varmekakler og skifte dem ud. Men oprindeligt så havde man forestillet sig, at rumfærgen skulle flyve hver uge. Ja, en rutefly til rummet. Ja, præcis. Okay. Og det lykkedes så bare aldrig. Det stoppede ud, det dengang, den eksploderede der Challenger? Ikke rumfærgeprogrammet, men altså okay. Det blev sat på pause i 2 år, mens man undersøgte, hvad det var, der gik galt. Ikke? Og så genoptog man så... opsendelserne og rumfærgen fortsatte jo med at flyve helt frem til 2011. Ja. Så i 30 år fra 1981 til 2011, så brugte NASA den ihærdigt. Den er bare så ikonisk. Eller jamen, også 80'er børn, og der er måske livet. Jeg tror, der er mange, der ligesom tænker tilbage, at havde forestillet sig, at vi ville have noget med vinger. Ja, den definerede, hvordan en rumfærge... Jeg har også hørt ordet rumfærge. Ja. Altså, det er mærkeligt. Færge er en langsom ting. Hvorfor skal det hedde færge? Men på den anden side, ikke? Altså, der er jo ingen grund til at have vinger i rummet. De er jo fuldstændig ubrugelige. Ikke? Så det giver måske mere mening med en kapsel, og det kan vi jo se med blandt andet med SpaceX. Ikke? Og hvorfor havde den så vinger? Var det bare fordi, designeren synes, der skal være vinger? Så kunne den lande på en... Som et fly, ja. Hvor vildt. Jeg kan godt se den. Men det er sjovt, den er med... Men hele den her idé med genbrugelighed netop, det er jo noget, som SpaceX, det ser ud som om, de har løst, ikke? Altså, de lander, ikke alene genbruger de Dragon-rumskibet, men de genbruger jo også første trin af Falcon 9-raketten. Ja, det er den, vi har set nogle gange, som lander baglæns, som ser fuldstændig op på sådan noget 80% genbrugelighed. Ja, og der er nogle af de der første rakettrin, som har fløjet mere end 10 gange nu, ikke? Det er jo virkelig genbrugelighed, ikke? Og det er jo også derfor, at det kan sænke prisen og forhåbentlig gøre det billigere for ikke alene NASA, men for alle at sende satellitter og astronauter ud i rummet. Ja, nu nærmer vi os der, hvor det begynder at ligne noget, så vi kan komme en tur derud. Når du er omkring 50, Esben, så tror jeg, at det er inden for rækkevidde. Ja. Jamen, lad os lige det er se, mit fuldstændig ufaglige estimat på, hvornår du kan. Altså, det er jo virkelig sjovt med rumfart, fordi det er så bekosteligt, som du siger, og tager så mange år. Så er det jo egentlig ret gamle ting, ofte der hænger derop og der bliver skudt af sted og sådan noget. Ja. Altså, ville man ønske, at det var spritnyt det hele, eller bliver det opdateret hele tiden? Der er jo kæmpe forskel på de gamle moduler og de nye moduler, ikke? Altså, det første modul blev sendt op i 1998, ja. Og det har jo været i hvert fald 10 år undervejs med at blive udviklet og bygget, ikke? Så det vil sige, det er jo teknologi fra midten af 80'erne i nogle af modulerne. Altså. Og så er nogle af modulerne er jo så spritnye, ikke? Men altså... Man kan jo selv lige tænke tilbage til, hvad for noget grej, der var i 80'erne. Lyder meget som, altså hvis jeg lukker øjnene, så ser jeg jo meget DR foran mig, på den måde, du beskriver opbygningen. At noget grej er for 80'erne andet. Og noget helt nyt. Og det er sikkert altså det gamle, der virker bedst, hvis jeg ikke tager meget grej. Altså nu sidder vi her med en Xbox controller, ikke? Altså i midten af 80'erne, slutningen af 80'erne, så havde jeg jo det originale Nintendo, ikke? Og hvis vi bare kigger på den forskel, der er kommet fra Nintendo og grafikken dengang til... PlayStation og Xbox i dag. Altså, det er jo helt vildt. Jamen, den originale... Den hænger lige over Danmark nu. Ja.
det er altså også, den er altså også fem i kælderi, at det er dig, der sidder med, med det joypad. Det er, det, jeg tænker, du skal have lov at give det et skud. Og hvad er knapperne? Ja, hvad er knapperne? Det er højde og bredde grader, simpelthen. Er det ikke rigtigt, Camilla? Højde og bredde grader på højre og venstre? Og, men hvordan kommer du ind og ud? Det ind og ud. Der er en af dem, der er frem og tilbage, og der er en af dem, der er op. Du nærmer dig nu. Ja. Det er en hård indflyvning, tror jeg, du har gang i her. I skal jo lære at improvisere undervejs, så det er ikke sådan, det kan jeg jo. Jeg har ikke så meget tålmodighed. Nej, okay, det tænker jeg, at man skal have relativt meget af i rummet. Munden, altså er du blevet prikket til måske at altså, komme tilbage dertil? Det er jo hængt lidt i bremsen siden start af 40'erne. Altså, vi er jo på vej tilbage nu, ikke? Den 29. august, hvis alt går efter planen, så skal Artemis 1-raketten sendes til månen. Det bliver en ubemandet testflyvning med Orion-rumskibet. Mm. Så den skal flyve rundt om månen og så tilbage til jorden, og hvis det alt går godt, så inden for de næste to år, så vil vi så få den første bemandede testflyvning, ligesom Apollo 8 i 1968, som fløj rundt om månen. Altså ikke landet, bare rundt om månen og så tilbage igen. Og det er inden for to år, hvis det hele kører og spiller? Ja, så det kunne være om to år, og hvis det så går godt, så i løbet af 2025, 2026, så vil vi sende astronauter ned på månens overflade igen, for første gang siden 1972. For den er sindssygt spændende. Og den er vigtig, ikke? Altså, det skal lidt være rummets Fredericia, altså toget stopper lige der inden Mars. Er det, altså, det er sådan en høj torsdag, ikke? Man skal videre til, man skal bruge månen for at komme til Mars. Er det sådan? Ja, ikke bogstaveligt talt, på et abstrakt plan, ja. Altså, det vi vil, altså, vi vil gerne tilbage til månen for at forske, fordi der er stadigvæk rigtig mange spændende ting at finde ud af deroppe. Samtidig så vil vi kaste en god landing. Jeg tror ikke, jeg gør så meget. Jeg ved det ikke. Det ser så proft ud. Det er Houston. Det er Houston, jeg landede mere vertikalt. Nå, okay. Ja. Vildt. Men jo, vi vil bruge månen til at udvikle den teknologi og blive klogere på, hvad det vil sige, hvad det vil kræve at rejse til Mars. Ikke? Og så derfra. Det er ikke, fordi vi sådan vil rejse til månen og så tanke op. Og så okay, flyver. Så det er ikke bare det giver ikke så meget en rummonark, hvor man lige kan strække benene. Er der noget til hinder for, at du ville kunne være en af dem, der kom til månen? Altså i teorien ja, fordi vi er jo i Europa. Altså den store forskel fra mit synspunkt, fra det vi laver nu til hvad der skete under Apollo, det er jo, vi er jo med i Europa. Vi bygger servicemodulet til Orion-rumskibet. Vi bygger også nogle af de moduler, som skal være en del af Gateway-rumstationen, som skal i kredsløb om månen. Ja. Og det vil sige, at vi får europæer med på månen. Og vores mål, det er at få en europæer ned på månen inden 2030. Ja, det kan jo godt blive dig. Ja, altså, det er vinduet rent karrieremæssigt. Ja, det er der. Men altså, du skal der ikke er jo også stor noget. Kamp. Du skal ikke låne noget. Og så desværre er vi også i gang med at vælge et nyt hold af astronauter, ikke? Altså. Men de kan blive, altså. Så det bliver jo nok sandsynligvis dem, ikke? Altså. Gør det det? Skal man ikke have erfaring? Ah, jo. Du har et godt CV, tænker jeg. Ja. Så ja. Været i rummet. Ja. Ja. Altså, jeg vil sige, i gennemsnit så får man i øjeblikket to missioner. Der er måske et par. Nogle enkelte, som får en tredje mission, men de fleste af os får to missioner, så er det det. Okay. Og så får vi lov til at undervise den næste generation, ikke dele vores viden. Så er det bare et spørgsmål om, hvor meget det er. Det er lidt bittersødt, er det ikke, at skulle preppe en eller anden curling astronaut i tur til månen på første skud? Nå, jamen det vil jeg tage med. Det bliver da ret vildt, det der, hvis vi kommer til at se en månelanding. Altså, det kan jeg huske. Min bedstefar fortalte om det der med at sidde og se månelanding, at det var vanvittigt. Altså, det skal jeg faktisk lige bede om. Nu er det dig, der styrer, kan jeg mærke, eller? Solen, er det så noget, vi overvejer? Men kun når det er nat. Ja, jeg forstår. Det er meget bedre. Åh, jamen altså, hey. Jamen tak for turen. Ja, tusind tak. Var det okay at styre her? Eller? Ja, jeg er ikke helt sikker på, hvilke knapper gør hvad endnu. Jeg synes ikke, den her gør noget overhovedet. Nej, det er meget. Den var ind og ud. Det er meget sådan, det var på ISS også, forestiller jeg mig. Der er vel knapper, det er ligesom, det er ligesom, at man er barn i Tivoli, og man kører rundt i de der biler. Man er ikke rigtig sikker på, om man styrer måske eller ikke. Måske styrer det, måske styrer det ikke. Andreas, sidste, absolut sidste dumme spørgsmål af mange i dag. Er der en knap på ISS, du ikke aner, hvad jeg gør? Der er jo masser. Fordi. Er der sådan en self-destruct-knap, hvis det går ind igen? Nej, forhåbentlig ikke. Men rumstationen er jo så stor og kompleks, at vi kan ikke vide alt. Det er også derfor, at den måde, vi arbejder på, det er i samarbejde med Mission Control. Ikke? For der sidder ingeniørerne, der sidder teknikerne, alle dem, som kender systemerne ind og ud af. Ikke? Og så har vi procedurer til alt. Altså, procedurer til alt? Ja, ja. Altså ude på toilettet, hvis du lige glemmer, hvilken
knapper det er, du skal trykke på, så står der sådan et lille cue card, ikke? Så siger du, nu trykker du på den knap, og så trykker du på den knap, så bruger du toilet, og så trykker du på den knap, og så er du færdig. Det er ligesom at gå på toilet. Jeg vil ikke høre, jeg er så træt af, jeg gider ikke høre mere om, at der er bureaukrati på SS.